Hej med dig. Kom lige og se med. Der findes mange måder at overkomme en dårlig dag på. Ja, også metoder, jeg ikke kendte. Det var da interessant. Nogen har altså brug for lykkepiller for at få en stabil hverdag. Men gælder det virkelig os alle? Hvad er din vej til lykke? Jeg er lykkelig, når jeg er sammen med mine venner og min familie. Jeg elsker, at der ikke er 2 dage, der er ens. For mig, der handler lykke om at kunne se det positive, selv på en hård dag. Men hvad kan vi så gøre, når vi har en dårlig periode? Eller blot en dårlig dag? Når jeg har en dårlig dag, så fungerer det godt for mig at dele mine tanker med nogle af mine veninder. Jeg kan rigtig godt lide at løbe. Jeg synes, det hjælper til at få mine tanker væk. Min mor, hun er faktisk uddannet fysioterapeut, så hun har lært mig at anvende kropsterapi i dagligdagen. Der findes åbenbart så mange måder at blive glad på. Men hvad fungerer for dig? Lad os stå sammen og dele glæden med hinanden. Hvad gør dig glad? Lykke er ikke det samme for alle. Find din lykke i verden. #lykke for mig, så vi sammen kan sprede budskabet om lykke i livet.